Jose Mourinho er blevet fastansat som træner for Spurs til og med 22-23 sæsonen. Det er en overskrift, hvor hvis I spurgte mig for legit bare 2 måneder siden, så ville jeg aldrig nogensinde have troet på, at det ville ske. Ikke for 1 år siden, 2 år siden, 3 år siden, 4 år siden. Aldrig i mit vildeste fantasi havde jeg troet, at Mourinho ville blive træner for Spurs. Men det er sket. Og hvordan har jeg det med det? Hvad er mine tanker om det? Ja, det er det, vi skal snakke lidt om i videoen i dag. Jeg kunne simpelthen ikke lade være med det, fordi jeg lavede en update-video dengang, hvor David Luiz skiftede til Arsenal, hvor jeg også kom ud med mine tanker omkring det. Og det var egentlig meget rart, og det var også det var fedt at få sat ord på, også fordi jeg tænker, at der er nok nogen af jer, der faktisk er interesseret i at høre, hvad jeg synes om det. Og det er det samme, jeg vil gøre med Mourinho i dag. Først og fremmest, jeg ved godt, at I alle sammen spørger, Kraus, hvor bliver kongen af Premier League af? Og tro mig, boys, jeg har optaget den, jeg er i gang med at redigere den. Den kommer ud i morgen, 100%, no bullshit, ikke noget der, ikke noget pis overhovedet. Den kommer 100% ud i morgen, det vil sige torsdag, okay? Rolig. Så ja, jeg vågnede op, altså jeg gik i seng til nyheden om, at Spurs havde fyret Pochettino. Og jeg vågnede op til nyheden om, at Spurs havde hyret Mourinho. Det var bare sådan, altså det var vildt, hvor hurtigt det gik et eller andet sted. Man kan selvfølgelig også sige, at de har nok ikke, selvfølgelig har de ikke fyret Pochettino, hvis de ikke vidste, at de ville få Mourinho i hus et eller andet sted. Så fair nok, den havde de selvfølgelig nok, de var nok rimelig sikre på, at han ville komme ind og tage over. Og det var nok også derfor, at de lige blev tænkt, ved du hvad, vi fyrer sgu Pochettino lige nu. Først og fremmest, jeg vil lige hurtigt snakke om den decision, eller beslutning om at fyre Pochettino, fordi jeg er selvfølgelig ikke Spurs-fan, så jeg kan ikke snakke på vegne af Spurs-fans, men hvis jeg var Spurs-fan, så ville jeg faktisk være pisse ked af det og frustreret over det et eller andet sted, fordi jeg ved om nogen som Chelsea-fan, hvad det vil sige, og, eller hvordan det føles at have en træner, der har gjort det godt i hvert fald for Pochettinos vedkommende rigtig mange år, og også nogle gange med vores tidligere træner har det været i hvert fald et par år, de har gjort det godt, og så lige snart, der har været en dårlig sæson, så væk med det. Fyret. Altså vi kan snakke Carlo Ancelotti, altså han vinder det double i sin første sæson. I anden sæson, der bliver han nummer to i, Premier League, og han bliver fyret. Så jeg er godt klar over, hvordan det føles, og det er derfor, at jeg også tænker som Spurs-fan, der er ikke nogen tvivl om, man kan ikke komme udenom, at Spurs har haft en forfærdelig sæson indtil videre, altså fået smæk af Bayern på hjemmebane i Champions League. De ligner nok, jeg tror nok stadig Spurs går videre fra Champions League. Jeg vil blive overrasket, hvis de ikke gjorde i hvert fald. Ellers, igen, stadigvæk selvfølgelig, fået smæk af Bayern på hjemmebane, og de har, hvad ligger de, nummer 14 tror jeg, de ligger, ja, de ligger nummer 14 i Premier League lige nu, fuldstændig forfærdeligt, de er blevet slået ud af Carabao Cup'en, jeg kan ikke huske, om det var Colchester United, men et eller andet forfærdeligt League 1 eller 2 hold, så nej, selvfølgelig har Spurs ikke haft nogen god sæson, og mange af spillerne har heller ikke set alt for godt ud, Christian Eriksen er en, vi alle som kender som danskere. Ja, det har sgu ikke set godt ud for ham. Så selvfølgelig er det klart, at man nok har tænkt som Spurs ledelsen, at der skulle ske nogle ændringer. Men jeg synes alligevel bare, at det er vildt, at når man har en træner, der har taget Spurs herfra, herop til, på så få år, som han har gjort det, og faktisk fået dem til et konsekvent top 4 hold, og et hold, som egentlig har, de har ikke vundet nogen ting, det ved jeg godt, men han har haft den i mange semifinaler, han havde med Champions League-finalen sidste sæson. Så resultaterne var jo så tæt på at give på det i sidste ende, så at man lige pludselig vælger at sige, hvad nu har vi haft engang en halv dårlig sæson, og nu skiller vi os af med ham. Det synes jeg er vildt nok, at man kan gøre det som board, men okay, igen, det har nok været fordi, at man har vidst, at Mourinho var tilgængelig, og så har man sagt, okay, well, vi kan give Pochettino til sæsonen ud, og så er det ikke sikkert, at vi kan få en god træner ind, eller vi kan fyre ham nu og være sikre på at få en verdensklasse træner ind til Mourinho. Så jeg tror, det er det, de har tænkt. Og det må man tage, som man vil. Jeg kan ikke snakke på vegne af Spurs-fans. I må selv vide, hvordan I føler jer omkring det. Altså, jeg kunne sådan set ikke være mere ligeglad. Men sådan ville jeg have det, hvis jeg var Spurs-fan. Okay, lad os komme til Mourinho. Lad os komme til det. Jeg kan ikke så godt være ærlig at sige, Mourinho, han er min yndlingstræner of all time. Altså, det startede helt tilbage med, ja, han var jo selvfølgelig i Chelsea tilbage, hvornår var det, i 2000, altså han vandt jo basically Premier League, men altså i 2004 og 5 og i 2005 og 6. Og dengang så jeg faktisk ikke fodbold, så jeg kan ikke tage credit for at sidde og sige, nej, Mourinho-fan lige siden der, fordi dengang var jeg lille, og jeg absolut hadede fodbold. Virkelig passion havde jeg fodbold, da jeg var lille.
Det vendte sig så lidt senere. Men altså, jeg begyndte at supporte Chelsea under Carlo Ancelotti. Det var den sæson, hvor vi tabte Champions League-finalen til United på straffespark. Og så kom Mourinho selvfølgelig ind igen i 2013, var det 13-14 sæsonen, ja. Og ellers så har jeg igen, jeg har været stor fan af Mourinho selv før at han eller selv før han kom tilbage til Chelsea igen for anden gang, fordi da han var i Real Madrid i var det 2009 han kom til Real Madrid, og så før det så var han i Inter Milan i nogle år også. Og det var på grund af Mourinho at jeg begyndte at følge nogle hold som Inter Milan. Det var på grund af Mourinho jeg begyndte at følge et hold som Real Madrid tilbage i den tid, fordi jeg virkelig godt kunne lide Mourinho. Og igen, det er vildt nok, fordi jeg støttede jo faktisk ikke Chelsea, da det var han bare i Chelsea for første gang. Så alligevel så har jeg bare haft en connection med ham, og det er derfor, at det selvfølgelig var endnu federe, da det var han så kom tilbage til Chelsea i 2013. Så jeg er en kæmpestor fan af Mourinho, altså, og det tror jeg, alle Chelsea-fans er. Og det er derfor, jeg synes, det er sådan lidt vildt, at når jeg sidder og læser kommentarerne på Twitter og sådan noget der, at der er folk, der virkelig ud efter Mourinho og siger, at han er finished, og mange Chelsea-fans siger, at han er en snake, og de hader ham og sådan noget der. Og det synes jeg er så sindssygt, hvordan man kan snakke så respektløst til basically vores mest succesfulde træner nogensinde. Der er ikke en eneste Chelsea-træner, der har vundet flere trofæer for Chelsea, end Mourinho har. Og Mourinho, han har gjort det over to forskellige perioder. Altså, det er ikke, altså, du kan ikke komme og fortælle mig, at Mourinho ikke er Chelseas bedste træner nogensinde. Den er bare ikke længere, og det er derfor, jeg synes, det er så vildt, at man som Chelsea-fan kan sidde og give smart crap til en træner et eller andet sted, som ja, egentlig er skyld i sindssygt meget af vores succes i løbet af ja, de seneste år 10 plus lidt flere år. Så det altså det kan det ved jeg ikke om det bare altså man kan sige football Twitter er jo bare noget lort generelt. Det er bare folk der prøver at være edgy og sådan noget der, men jeg håber virkelig der er nogen af jer der sidder med med lige nu som er Chelsea fans som sidder måske lige og tænker okay, jeg er faktisk enig med Kraus her. Jeg har ikke noget imod Mourinho. Selvfølgelig, jeg kan godt forstå, at det er sådan lidt, han er taget til en rival og sådan noget. Der ikke, altså, en ting var, han tog til United dengang. Det var en rigtig mindre Premier League-rival. Men Tottenham, det er jo en, altså, en by-rival. Det er derby-rival. Så jeg kan godt forstå tanken bag det, men jeg kan bare ikke, jeg kan simpelthen ikke få mig selv til at sidde og hate på Mourinho. Straight to say, han er min yndlingstræner for all time, den bedste træner Chelsea nogensinde har haft, og bare fordi han tager til en rivalklub, så vil jeg aldrig nogensinde gå imod ham bare på grund af det. Selvfølgelig så håber jeg jo fuldstændig, at han slår fejl. Jeg håber selvfølgelig ikke, at han vinder noget som helst for Spurs overhovedet. Og det er ikke noget med Mourinho at gøre, det er bare fordi, jeg fucking hader Spurs. I'm so sorry. Sorry Spurs fans. Men I havde nok også Chelsea, så det er fair nok, kan man sige. Men det var stadig en mærkelig følelse bare at vågne op til, fordi igen, jeg har aldrig nogensinde troet det. Jeg kan huske, da jeg gik i seng, så jeg lige, der var nogle rygter omkring det i hvert fald, at han skulle være til et møde, tror jeg, med bordet eller sådan noget der i Tottenham. Og så tænkte jeg, ja, okay, det er rigtig, lad os nu se. Og så vågner jeg bare op næste morgen, og så er det bare sådan, yes, okay, det er officielt og det hele. Okay, fair nok. Det, ja, så, det er lidt surrealistisk, jeg kan simpelthen ikke fatte, at jeg skal sidde og se Spurs-kampe, hvor Mourinho står i et Spurs-suit eller Spurs-jakke eller sådan noget på sidelinjen. Jeg synes, altså, det er fuldstændig nærmest ubegribeligt for mig. En ting var, da han skiftede til United, det i sig selv var meget overraskende, men det her, jeg havde aldrig nogensinde troet, at det her skulle ske. Aldrig i min, altså, aldrig som vildt, jeg kan ikke finde ord til at beskrive det. Jeg synes, det er fuldstændig sindssygt. Men jeg kan bare mærke, at jeg sidder og gentager mig selv igen og igen. Det er ikke fordi, altså, igen, ja, det er sådan en video uden et script, hvor jeg sidder egentlig bare og fyrer en masse ting af, så bær over med mig, hvis det ikke er sådan mega flydende. Jeg prøver at gøre det så godt, jeg kan. Jeg har et sidste punkt, jeg lige vil gå over, og det er selvfølgelig, vi er nødt til at diskutere. Og jeg kunne forestille mig, at jeg kunne også komme ind på det i relevant podcast, men kommer det her til at blive, altså kommer det her samarbejde til at bære frugt et eller andet sted, må man jo stille sig det spørgsmål, fordi jeg har set mange eksperter være ude og kritisere et eller andet sted, altså hele, hvad kalder man det, transferen, det gør man jo ikke ansættelsen, kan man sige, fordi Mourinho er en træner, hvor han kommer ind, og han siger, at han skal bare have nogle spillere, der kan spille hans system. Han er ikke en træner, der kommer ind og gør det, han kan med truppen. Du ved, det er sådan nogen som, det er det, som Roy Hodgson gør, og Sam Allardyce, I ved, alle de der Tony Pulis og sådan noget. Det er de der typiske træner, der kommer ind og redder de der relegation-klubber, du ved, hvor de kommer ind og siger, hov, hvad har vi at gøre godt med? Okay, fint, og så redder vi dem. Det gør Jose Mourinho ikke. Han skal ind, og han skal bruge nogle spillere,
der vil spille hans fodboldstil. Og hans fodboldstil, den kender vi alle sammen godt. Den er sindssygt konservativ. Altså det er bare at sætte sig tilbage og forsvare kampene hjem så vidt som muligt. Og det har vi set både i Chelsea og Real Madrid. Jeg skal sige, at Real Madrid så vi noget af det bedste kontrafodbold nogensinde. Virkelig, virkelig, virkelig fantastisk at se på. Og så i United så vi det også, hvordan han gjorde det, da han vandt, specielt da han vandt Europa League-finalen mod Ajax, hvor ja, det var jo som om, at det var bare anti-fodbold. Men igen, det vinder trofæer. Mourinho har bevist, at han kan vinde trofæer. Han ved, hvordan man skal stille op i de her svære kampe her. Og det er måske lige præcis det, Tottenham har brug for. Fordi Tottenham oftest kommer sådan igen til semifinalen. De var i semifinalen mod os i Carabao-Cuppen sidste sæson, hvor vi slog mod på straffesparkskonkurrence. De var i finalen i Champions League sidste sæson mod Liverpool, hvor de tabte. Ja, nok den værste Champions League-finale, jeg nogensinde har set. Så det er sådan nogle kampe, Mourinho godt kan vinde for dem. Fordi han kan finde ud af at sætte et hold op. Men igen, tilbage til det punkt med, at Mourinho skal bruge de spillere, som han... Altså, han skal bruge de spillere, han gerne vil have, der kan spille hans spil. Og problemet er, at vi er godt klar over alle sammen, at både mig som Chelsea-fan, alle andre fans og alle andre klubber, og specielt Tottenham-fans, at Daniel Levy, som er... Hvad er det egentlig, han er? Hvad er det, jeg kan ikke huske, hvad man kalder det på dansk, men I ved, det er ikke ham, der står for transfers i Tottenham. Og han er ikke glad for at bruge særlig mange penge på transfers. Vi har set, at de gik 2 fulde transfers, men uden at købe en eneste spiller. Så var der lige sommer, hvor de var ude og splash de cash lidt, hvor de købte Lucchelso, de købte Sessegnon Young, og de købte Ndombele. Man kan så sige, at det kunne måske også være et tegn på, at hvis de har gjort det der, jamen, så er de måske klar på at gøre det i fremtiden. Og jeg tror også, at når man endelig har en træner som Mourinho, så er du nødt til at give ham opbakning. Du er nødt til at give ham de spillere, han vil have. Koste hvad det vil, fordi så skal han nok vinde trofæer for jer. Længere er den ikke rigtigt. Altså, han kom ind til Chelsea den første sæson. Ja, der sluttede vi. Vi tog slut nummer 3 eller sådan noget der, og så kom vi i Champions League semifinalen. Det var, hvad det var. Men så henter vi Diego Costa, vi henter Cesc Fabregas, bare for at nævne et par stykker. Og så vinder vi Premier League. Det er det, han kan, Mourinho. Så sætter han holdet op, og det er præcis det samme, jeg forestiller mig, at der skal ske med Spurs, hvis der skal ske noget. Og det er derfor, man måske sidder og tænker, er det rigtige match? Er Mourinho og Daniel Levy det rigtige match? Fordi vil Daniel Levy gå så langt og sige, okay Mourinho, du vil have den her angriber til 80 millioner pund, fint nok, vi køber ham. Fordi det har han ikke været tilbøjelig til at gøre førhen. Og det er det, man sidder og frygter lidt, at hvis han ikke giver Mourinho lov til at købe de spillere her, hvor langt kan Mourinho så gå med det hold her? Det er det, der er spørgsmålet, fordi de har en sindssygt god trup, Tottenham. Det er jo ikke noget, altså det kan du ikke komme udenom. Altså, de har en af Premier Leagues bedste angriber, de har en, nu har han så godt nok skadet Lloris, men basically en af de bedste målmænd i Premier League også. De har, inden i forsvaret har de Vatton og alt det der. Altså, jeg kunne sidde og fortsætte, at de har hentet nye spillere som Ryan Sessegnon, og de har hentet en Ndombele, som jeg synes er fantastisk spiller. Lo Celso, ung talent, og så har de selvfølgelig Son, klassespiller. De har Eriksen, der kan være en klassespiller. De har Lucas, der kan være en clutchspiller. Så de har ikke nogen dårlige trupspøs. Så det er bare mig at få det til at fungere. Det er det, jeg er spændt på at se. Og selvfølgelig, som sagt, jeg håber inderligt, at det ikke kommer til at fungere. Og det er selvfølgelig klart, igen, det er alene på grund af, well, det er Spurs, vi snakker om. Men nu må vi se, hvad der sker. Honestly, jeg føler ikke, at nogen som helst kan forudsige, hvad der sker overhovedet, fordi ja, altså Tottenham, de har den trup, de har nu. Mourinho kan ikke hente nye spillere før, ja, til vinter. Og der er alligevel, ja, vi er i november, slut november lige nu. Så der er alligevel lige lidt over en måned til, og pludselig går ind i det her juleprogram, som er mega tæt pakket med rigtig mange kampe på én gang. Så det bliver spændende, og jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at fungere, men ja, jeg ved sgu ikke. Jeg synes bare, det er vildt. Det er vildt nok det hele. Jeg har ikke forstået mig, at jeg nogensinde skulle lave den her video her. Det synes jeg, ja, for helvede, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige længere. Jeg tror også bare, vi ender den her. Det er nok fint, fordi igen, jeg er ved at løbe tør for ord til at beskrive mine følelser omkring det her, og alligevel selvfølgelig ikke, at det er nok at bruge de ord. Så ja, hey, jeg håber, I nytter sig med. Det var en lidt rodet video igen. Jeg føler virkelig, at der mange gange, hvor jeg sidder bare og snakket løs, og det har ikke rigtig hængt sammen. Så jeg håber, jeg har kunne forstå et eller andet sted, hvad jeg har tænkt op i hovedet her. Hvis I ikke har kunne det, I'm sorry, den. Jeg har prøvet. Udover det, så er der også gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi alle som er alle sammen. Husk endnu en gang, Kongen af Premier League, ude i morgen kl. 16. Don't miss it. 100% ærligt. Og hvis jeg ikke, legit, jeg vil gå sådan, at hvis jeg ikke uploader den i morgen, så giver jeg 500 kroner til alle mine subscribers. Det er så sikker på, at jeg er på, at den kommer ud, okay? Igen, hvis jeg er nyt video, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe, sige som jeg. Og vi ses.